Jeg kom på ideen til at arbejde med spiselige insekter, i virkeligheden ved at læse en artikel i tidsskriftet The New Yorker, tilbage i 2011. Og der stod, at 2 milliarder mennesker på planeten, de spiser insekter. Og os, der ikke gør det nu, vi kommer også til det i fremtiden. Og det gør vi, fordi at de er bæredygtige, og de er sunde, og de smager godt. Og der var bare et eller andet, der eksploderede i mit sind, da jeg læste det, og tænkte, jamen, det er simpelthen for vildt, at man kan spise et insekt. Det bliver jeg nødt til at lære noget mere om. Det er altafgørende at have et godt team omkring sig. Det er vigtigt at have folk med forskellige kompetencer. Folk, som kan dække en af der, hvor man måske ikke selv er så stærk. Det er rigtig, rigtig godt at have folk omkring sig, som måske i virkeligheden på mange måder er klogere end en selv. Og samtidig så er det faktisk også godt at have folk omkring sig, som har forskellige personligheder. Altså folk, som måske ser verden på en lidt anden måde, måske løser problemer på en lidt anden måde. Fordi de vil typisk også kunne dække en af i forhold til blinde vinkler, som man måske ikke ved, man selv har. Altså, hvis alle er ligesom en selv, så kommer man til at have nogle blinde vinkler. Hvis man har lidt forskellige typer, så vil de opdage problemerne, før man selv gør, og gøre ens virksomhed stærkere. Jeg startede i virkeligheden op i det helt små. Altså, jeg købte bare en kasse med melorm, og så købte jeg en kasse at have melormene i. Og så fik jeg altså de her 2 melorm hjem. Og så åbnede den på mit skrivebord, en papkasse, og så opdagede jeg, at der ikke var nogen emballage rundt om de her melorm, og de kom virkelig bare, der kom larver kravlende ud til alle sider. Man kunne sådan høre dem rumstere mere og mere efterhånden, som der kom mere og mere lys derned. Så det var en ret intens måde at komme i gang på egentlig. Og en måde, jeg lærte en del af. Så tog jeg på insektfarm i 2015 i USA, hvor jeg lærte håndværket. Altså alle de ting, som jeg ikke kunne YouTube mig til, dem lærte jeg så ved at gå rundt i en insektfarm, lidt ligesom den her i virkeligheden. Der fortalte de, at efter 14 dage, så ville jeg vide, om jeg aldrig skulle se et insekt igen, eller om jeg i virkeligheden skulle bruge resten af mit liv på det. Jeg ved ikke med resten af mit liv, men jeg har i hvert fald set rigtig mange insekter siden dengang. Det bedste ved iværksætteri er i virkeligheden, at det er en direkte vej til at ændre verden. Altså, det er selvfølgelig også vigtigt at stemme, når der er folketingsvalg, og det er vigtigt at købe økologisk og fair trade. Men hvis man virkelig vil have impact, jamen, så er iværksætteri en perfekt nøgle til at få gennemført de ændringer, man gerne vil se i verden. Når man går i gang som iværksætter, så er man typisk selv enormt passioneret omkring sit produkt og synes, at det er virkelig, virkelig smart. Det er vigtigt også at overveje, om man ligesom kan få resten af verden med på, at produktet det er så smart. Det er i virkeligheden det, man kalder et markedsfit. Altså, er der et marked for det, man gerne vil ud og lave? Hvis man selv synes, det er fedt, og hvis man er nogenlunde overbevist om, at resten af verden også kommer til at synes, det er fedt, jamen, så er der rigtig god basis for at gå i gang. Når man overvejer at gå i gang som iværksætter, så kan man godt blive lidt bekymret for det her, man hører om, at man skal have så mange forskellige kasketter på som iværksætter. Altså, jeg blev i virkeligheden også overrasket. Jeg troede, at jeg skulle arbejde med insekter i en insektfarm, ligesom der, hvor vi står nu. Og så opdager jeg, at hey, jeg skal også lave momsregnskab, og jeg skal tale med kunder, og jeg skal forholde mig til fødevarelovgivning og alle mulige ting, som jeg egentlig ikke helt havde forudset. Og der er det bare vigtigt at huske, at der er faktisk ikke noget, man ikke kan lære. Hvis man har lidt tid og har adgang til internettet, jamen så kan man lære det meste. Så der er ikke noget at være bange for. Når man går i gang som iværksætter, så hører man meget om, at det er vigtigt at være motiveret. Og det er det også. Altså, man skal virkelig brænde for ens produkter, for ens virksomhed, og man skal have lyst til at skabe noget. Der kommer også dage, hvor motivationen måske ikke er i top, eller hvor man sidder med nogle lidt kedelige opgaver. Altså måske det er et momsregnskab, der skal gøres færdigt. Og der er det vigtigt også at være stædig. Altså det er vigtigt at være villig til bare at klø på. Og hvis man er det, jamen, så kommer man igennem de kedelige dage,
Og så skal der nok være masser og masser af sjove dage i fremtiden. I forhold til faldgrupper som iværksætter, så vil det være sådan, at des længere man kommer med sin virksomhed, og des mere succes man har i virkeligheden, des flere distraktioner vil der også være. Der vil være folk, der rigtig gerne vil mødes med en, og de vil rigtig gerne have, at man gør noget, dukker op til deres event og snakker og leverer noget værdi for det, de nu har gang i. Og det kan også godt være rigtig, rigtig fint, men det er også vigtigt, at man husker at holde snuden i sporet. I virkeligheden lære at sige nej og stille sig selv det spørgsmål, jamen, er det her også noget, som er vigtigt i forhold til at få min drøm gennemført, at komme i mål med de mål, som jeg har sat mig for? Når man snakker om nederlag som iværksætter, så kommer det nogle gange til at lyde som om, at man har fejlet, at det er gået galt, sådan på, også sådan lidt på et menneskeligt plan. Og der er det vigtigt at minde sig selv om, at det er faktisk okay med de her små nederlag eller tilbageslag, eller hvad vi skal kalde det. Det kommer til at ske, det sker for alle, og det er faktisk også en del af vejen for at komme i mål. Hvis man prøver med al magt at undgå nederlagene, så kommer man sikkert heller ikke i mål. Så når man kommer ud fra de her tilbageslag, jamen så er der ikke andet at gøre, lige tage et skridt tilbage, tænk over det, forhåbentlig lære af det, og så må man køre på igen. Og så kan det godt være, at man ikke kommer igennem forhindringerne i første forsøg, men så klarer man det måske i andet forsøg eller i tredje forsøg. Der er mange steder, man kan få hjælp til at starte op som iværksætter. Jeg var selv heldig, at jeg jo har brugt mange år på Københavns Universitet, og faktisk har universiteterne i dag nogle rigtig gode iværksættermiljøer. Så jeg endte med at få kontor i et af de her iværksættermiljøer, og fik rigtig, rigtig meget sparring. Og i det hele taget, så er det en god idé, når man kommer ud og får sit første kontor. Måske er det faktisk bare en kontorplads. Det kan være, at i starten, der har man egentlig kun råd til at købe adgang til at stille sin computer op i køkkenet i et eller andet stort kontorfællesskab, og så er det sådan, det er. Men så skal man bare vælge et sted, hvor der er noget netværk, der er godt for en, at der er nogle folk, der kan give en sparring, fordi at der er faktisk rigtig mange mennesker derude, der synes, det er fedt at hjælpe en, og specielt hvis man også giver lidt tilbage en gang imellem, så kan det give rigtig god mening.